Brøndsted Mølle ved Børkop. Endnu en mølleslagtning. Det eneste der er tilbage af mølledammen, det er en lille andedam, der ligger midt i det hele. Og vandet, det løber ind i et grimt rør ind under vejen. Og ud på den anden side. Og den gamle kanal, hvor vandet fra turbiner og møller løb, der står vandet helt stille. Man har simpelthen ikke taget hensyn til kulturhistorien på det her sted. Møllerne kan dateres tilbage til 1500-tallet. Man kunne have bevaret mølledammen og lavet et udmærket åløb ved at lægge det ind i skrænten, hen forbi drivhuset, ind under vejen og tage faldet hele vejen på den strækning ned mod skoven og ned til broen. Men således prioriterede man ikke. Sørgeligt.